Men jeg vil fortælle lidt om, hvem jeg er. Jeg hedder Kjeld Gudmandsen, og jeg kommer nu i Roskilde Baptistkirke, og har været en del af den menighed de sidste 7 år. Jeg arbejder i mit civile liv som socialpædagog, og har arbejdet rigtig meget med børn og unge i alle aldersgrupper, og faktisk også med voksne i 6 år ude på et kristent bosted ude i Høje Taastrup. Men i dag arbejder jeg i en børnehave til lidt af min egen overraskelse. Jeg har tidligere været leder af 2 daginstitutioner. Jeg har arbejdet med unge på opholdssteder og på ungdomspensioner. Og det kan godt være lidt hårdt, så det har jeg måske heller ikke helt fysikken til længere. Jeg har lige fået et 6-tal foran på min alder, men jeg troede heller ikke, jeg skulle arbejde i en daginstitution. Men Gud gav mig et ord for et stykke tid siden, og som har fulgt mig flere gange, der hedder fra 1. Jakob 1:26, at en god måde at tjene Gud på er ved at tage sig af forældreløse eller faderløse børn og fattige enker. Og det ord har ligesom været levende, og jeg troede, at skal jeg nu til at være med i børnekirke. Jeg synes, jeg laver så meget andet i min kirke. Men det blev så til, at jeg skulle arbejde i en daginstitution. Og det var altså lidt trygt, du har taget fejl i Gud. Og så arbejdede jeg leder sådan nogle mønsterbrydningskurser også, og så sad jeg og læste noget for at forberede mig til det, og det var Vasile Slik, som er leder af nogle evangeliske, lutherske Mariasøstre, og hun skrev, at hun havde også sagt til Gud på et tidspunkt, at du er sikker på, at jeg er der, hvor jeg skal være. Og Gud havde sagt, at det er åndelig hovmod at tro, at du skal være et andet sted end der, hvor jeg er placeret. Så jeg måtte erkende og gå til bekendelse, at Gud, jeg havde ikke stolet på, at jeg fulgte din vilje, men tak fordi du talte ind i min situation, at jeg ikke er et andet sted end der, hvor du ønsker, at jeg skal være. Og jeg tror heller ikke, at nogen af jer er et andet sted end der, hvor Gud ønsker, at I skal være. Og jeg tror, han ønsker, at I skal være med og høre noget af det, som jeg har på hjertet i dag. Jeg er ikke som sådan opvokset i en kristen familie. Jeg er dog døbt og konfirmeret, men det var mere sådan, at det var den kultur, vi levede i. Jeg var barn, der boede jeg i Baldersbrønden de første 7 år af mit liv, og blev passet af en ældre dame, som syntes, at det var lidt spændende med sådan en drengebarn, og man skulle pilles lidt ved. Og det påvirkede mig så, da jeg kom i puberteten. Og efter min konfirmation, så fik jeg smag for alkohol, og fandt ud af, hvilken frihed det bragte med sig. Og specielt da jeg kom i gymnasiet, så blev det nok mere fest og alkohol, end det blev studie. Men jeg kom der gennem min gymnasietid og fik et job i en bank, og det betød, at jeg kunne ikke drikke hver dag. Jeg kunne feste i weekenderne, fordi jeg skulle være klar i hovedet, når jeg arbejdede i banken. Og jeg gjorde så karriere i den bank, og kom op og til sidst sad som fuldmægtig i en erhvervsafdeling. Og det betød jo ikke, at der var mindre fest. Det betød ikke, at jeg var til færre middag. Det betød bare, at jeg havde en anden bekendtskabskreds, som bestod af entreprenører og developere, og var med at udvikle Vestegnen blandt andet, og hotelprojekter rundt omkring i landet. Og det var også spændende, allerede som 27-årig, at blive udnævnt til en account manager, og ligesom have en portefølje på 17 milliarder. På det tidspunkt var det mere end en almindelig provinsbank, jeg havde portefølje af kunder. Men der var noget inde i mig, der savnede noget. Og jeg læste inde på Handelshøjskolen, og jeg havde en kæreste, vi boede i Taastrup, og flyttede senere ind på Frederiksberg. Og
Og jeg begyndte sådan i smug at læse bøger om farvemeditation og om psykologi og sådan noget. Jeg kunne godt se, at der var noget, jeg ikke helt havde fået med i min tilværelse. Og selvom vi havde været sammen i 10 år, så havde vi ikke fået børn, fordi at min kæreste var også sådan en karrierestræber, så hun skulle hele tiden lige nå noget, og hun skulle lige have noget mere uddannelse og så videre. Og jeg blev så over 30, og når vi var sammen, så det hvor vi startede med at drikke en flaske rødvin til fredagsmiddagen, det blev til, at vi drak 2 eller 3. Og jeg synes jo, at det fungerede godt. Jeg var også næstformand i en vinklub, så jeg havde god tilgang til det. Men begyndte at søge noget andet, og fordi jeg kæmpede med min hovedopgave på HD-studiet på Handelshøjskolen, så kom min mor og sagde, prøv den her sten, den er sikkert god for dig. Og så fik jeg en sten i lommen, og så fik jeg at vide, hvad den kunne gøre godt. Og så sagde hun, at hvis det var, så kendte hun også en, der kunne hele mig. Og så var der en, der kunne noget astrologi. Og så begyndte jeg at interessere mig for transcendental meditation og tog sådan et ugekursus. Og fordi at jeg kom med på det kursus, så synes de faktisk, at jeg var en meget, meget dygtig elev i det der meditation. Fordi mine sanser blev meget skærpet, og jeg kunne lugte ting, jeg kunne se ting. Og de synes jo, det var fantastisk, at jeg kunne det allerede en uge. Efter en uge, det skulle man jo først kunne efter at meditere flere år. Og jeg fortsatte så med min meditation, fordi det skulle give mig ro. Det gav bare, at der kom en masse tanker op, og måske endnu mere forvirring i mit sind. Samtidig kom jeg jo ind i forbindelse med mennesker, som kunne håndlæsning og interesserede mig endnu mere for astrologien. Og det betød, at jeg tog på sådan en kursus på en højskole, hvor der både var astrologi og buddhisme og chanting, hvor man ligesom siger en lyd, og transcendental meditation er også sådan et ord, man får det og meditere på. Og jeg mediterede, og der var mange kvinder med der, så en del af betød jo også, at selvom jeg havde en kæreste hjemme, så blev jeg virkelig udfordret med det nærmest til selvbrug, der var af kvinder, og prøve at holde mig fri af det, men var meget overstimuleret. Og på et tidspunkt så sad jeg og mediterede, og så fik jeg nærmest om, at der kom et lyn ned igennem min hoved, og fik rigtig meget lys ind i mit hoved. Og så begyndte jeg sådan at fortælle ting til mennesker omkring deres liv, og sådan, men til sidst så blev jeg så overstimuleret, at jeg ikke kunne føle, at jeg var ved at flyve væk. Og gik og bare på folk for ligesom at kunne mærke mig selv igen. Og sådan stod det på det meste af en aften, og om natten der stod jeg ude under et træ, fordi jeg var ved at flyve væk. Og faldt til sidst i søvn derude, og blev vækket næste morgen, ved der var nogen, jeg skulle have været ude og løbe med, der kom og fandt mig. Og sagde, at det står ikke så godt til. Og så tog de fat i en af vores undervisere, jeg kom over i en af lærerboligerne i bad. Og det eneste, når jeg så mennesker, så kunne jeg fortælle dem ting om deres liv, men jeg så dem også, at enten var de mørke indeni, eller også var de lyse indeni. Og jeg ville kun tale med dem, der var lyse indeni. Og så siger de, det her er ikke helt godt, så kørte de mig på skadestuen. Og det her foregik op i Kalundborg, og jeg blev kørt fra Kalundborg til Frederiksberg. Og der fik de så at vide, at jeg skulle indlægges, og det var jeg helt okay med. Men så skulle jeg aflevere min egen del, det var jeg så ikke okay med. Og så sagde de, at jeg gjorde modstand, og så kom der 6 mand og lagde mig ned og gav mig en sprøjt. Og så blev jeg så indlagt og lå nogle dage til at komme mig, fordi jeg fik alt for meget medicin. Og da jeg så selv kunne sige nej til medicin, så sagde jeg nej til medicin nogle dage, og så fik jeg det ret meget bedre.
Men på et tidspunkt så kom min familie og min kæreste ind, og de sagde, at om jeg skulle tage den medicin, så sagde de, at jeg også bare få noget mindre. Men overlægen mente, at jeg skulle have meget medicin. Og derinde, der begyndte min oplevelse med Gud, fordi mine forældre gik, og min kæreste de blev ført ud, og så var jeg alene der. Og så gik jeg ind på mit værelse, og så var jeg sådan, hvordan er det nu med den der bøn? Der er et eller andet med fadervor. Og så begyndte jeg sådan at stamme mig igennem fadervor med det, jeg kunne huske. Jeg var 32 på det tidspunkt, og så kom der sådan en fred ind over mig, da jeg havde bedt det. Og så gik jeg ud til læreren og sagde, nu må de gøre med mig, hvad de ville. Så fik jeg et ordentligt skud medicin og var dårlig i 2 dage, og så fandt de ud af, at det var nok rigtigt, at jeg havde fået for meget medicin. Og derefter blev jeg trappet ud, og så efter 3 uger blev jeg udskrevet, og lærerne var sådan lidt, det kan slet ikke lade sig gøre at blive så frisk igen efter 3 uger. Men jeg gav jo ikke Jesus æren for det, jeg gav Gud æren, men jeg havde jo en del guder, fordi jeg var også begyndt at interessere mig for buddhisme og hinduisme, og kunne se forskellige ting i det. Og jeg havde også sådan, da jeg kom fri af det, så begyndte jeg at interessere mig for noget, der hedder teosofi. Ikke teologi, men teosofi, som de kalder viden om Gud. Og visdom om Gud faktisk. Og begyndte at interessere mig for Martinus, og mødte folk, der kunne kanalisere, og mødte spiritisterne, og var til forskellige sessioner der, og det var spændende. Og mødte mennesker, der var clairvoyante, og som også kunne sige brudstykker af mit liv. Men hver gang jeg havde været til sådan noget, så havde det egentlig, var jeg opløftet, men bagefter havde det svært. Men jeg rejste også til Indien og havde en guru dernede, og jeg skulle ud og besøge ham, og vi skulle besøge mange steder i Indien på det tidspunkt. Og da vi kom derud, så oplevede jeg mange overnaturlige ting. Blandt andet, at der kom olie ud af mine hænder, og der lugtede af blomster omkring mig og sådan noget. Og der var så også en kvinde med i den gruppe, hvor vi rejste rundt, og hun syntes, at vi skulle have et tættere forhold, på trods af, at hun, som hun sagde, at hun var ved at blive separeret. Men jeg ved jo godt, at det var måske ikke rigtigt, så længe hun var gift. Men hun kom så til mig om natten, og vi var sammen, og det var vi nogle nætter, og det udviklede sig mere og mere skævt, kan man sige. Og jeg kunne ikke holde mad i mig, og på et tidspunkt kom vi op og toppes om natten, og så mente dem, der var med, at nu skulle vi nok se en læge næste morgen. Og i Indien, der kan man ikke se en læge, så mener de, at man skal på en borger og sådan noget på vej ned. De skulle bære mig ned. Jeg var stor i forhold til en inder. Så var de ved at tabe mig, men det havde jeg allerede set om natten, at de ville gøre. Og vi kom på hospitalet, og vi kom aldrig ud til den guru, hvilket nok var godt. Vi havde så besøgt en anden guru, og der om natten, da jeg kom på hospitalet, så havde jeg lært at nærmest stoppe mit åndedræt, og det lykkedes næsten. Det var i hvert fald sådan, at de prøvede at genopleve mig. Og mens jeg lige var væk, så jeg, at der var et mørke, der bredte sig over jorden. Specielt i det bælte, som jeg senere har lært, fordi jeg har gået på bibelskole. Man kalder 10-40-bæltet. Og det er de 2 breddegrader, hvor islam breder så meget. Og i den, der så jeg det mørke, det ligesom bredte sig over jorden, og jeg følte, at Gud sagde til mig, hvad vil du gætte? Og der sagde jeg, at jeg vil gerne bringe lys med ned på jorden i den her situation, som vi er i. Og
bum, så var jeg tilbage i min krop igen, og blev væk. Og da jeg kom hjem fra Indien, der fik jeg faktisk hele rejsen refunderet, fordi jeg skulle have været væk. Jeg var kun nået halvdelen og være væk i halvdelen af den tid, det skulle være. Så jeg fik rejsen refunderet, og jeg fik dagpenge til at kunne tage min pædagoguddannelse, som jeg vidste, jeg skulle starte på det tidspunkt. Fordi at dengang jeg havde været i banken og havde haft den oplevelse, der havde jeg besluttet, at jeg ville ikke arbejde i banken mere. Og de ville egentlig gerne have haft mig lidt videre i banken, men jeg sad i en sælgerfunktion, så jeg kunne få lang løn i lang tid, hvis jeg holdt op, så jeg fik næsten et års løn. Fordi jeg vidste, at jeg ville noget andet, og så arbejdede jeg med nogle andre områder, indtil jeg fandt ud af, at jeg skulle arbejde med mennesker resten af mit liv. Og derfor tog en pædagoguddannelse. Også fordi der er et kreativt element, der er psykologi i den uddannelse. Men jeg fortsatte med det New Age. Jeg var sågar også inde, men jeg var stadigvæk søgende, og på et tidspunkt, så er der en kammerat af jer, der ikke har ret mange penge, og vi bliver enige om, at vi vil tage en biltur op til Alvesta, uden for Jönköping, op i Sverige, fordi der er et Birgitta-kloster, og hun er en interessant person. Den hellige Birgitta af Sverige, som laver en klosterorden i 1350, men vi ville også besøge nogle af de nordiske guder, fordi der var mange runer i stenene på det sted der. Så stadigvæk var det en blanding af flere ting, men da jeg var deroppe, så blev jeg så imponeret af hendes historie, at en kvinde i 1300-tallet, der rejser fra Sverige ned igennem Europa 4 gange, en gang til Jerusalem, 2 gange til Rom og 1 gang til Santiago de Compostela. Og det er jo ikke som vi rejser i dag. Dengang var det gennem skove på hest. Og jeg tænkte, hvad er det, der driver hende? Og der var sådan en bøn, som hun kalder Jakobs bøn, som er ud fra salme 25, hvor der står, Herre, vis mig din vej og gør mig villig til at gå den. Og den bøn, den tog jeg med på sådan en lille kort, og når jeg så havde mediteret derhjemme, så valgte jeg at gå ind og sige, Herre, vis mig din vej og gør mig villig til at gå den. Og den bøn bad jeg hver eneste dag, når jeg var færdig med at meditere. Og et år efter, så fik jeg en mulighed for at tage til Santiago de Compostela. Og Gud vidste jo godt, at mit sind var tvistet, og at jeg så mange ting symbolsk. Og dernede, der var sådan en søjle, man kunne stikke sin hånd ind i, og så kunne man, når man stak hånden ind i det, så ville Gud tilgive sine synder. Der var sådan en stort kar med røgelse, de kørte ind i kirken, og sådan noget. Og jeg var dernede, og jeg skulle bare holde fast i det. Der var flere, der godt ville med, men de sprang fra. Men Gud sagde, at jeg skulle holde fast i det, og holde fast i de værelser, jeg havde fået bestilt. Og en uge før var der en kammerat, der sagde, hvor skal du hen? Kan jeg komme med? Og så var vi så 2, der stod afsted dernede. Og jeg stak jo også min hånd ind i den pille, og det skete der nu ikke noget særligt ved. Men det efterår, der var jeg så til et Hans Berntsen-møde inde i Tårnby. Og jeg så, at han bad for folk, og der var en dreng blandt andet af lærer til Gud. Han kom i kørestolen, og jeg havde noget spastisk lammelse, og med øreklapper og det hele på. Og så gik han op og blev bedt, for jeg sad nede bag i salen, fordi jeg kunne ikke lide at være med mange mennesker. Så jeg sad der, og så gjorde Gud et mirakel ind i den drengs liv, og han kom gående forbi mig. Jeg kunne ikke se, hvad der foregik, fordi der står altid en masse mennesker rundt om hans. Men drengen han kom med sin kørestol skubbende foran sig, og manden sagde, jeg har ikke brug for den her mere. Jeg tænkte, hold op, hvad er det her for noget? Jeg gik op og blev bedt for Hans, men jeg oplevede ikke, der skete noget. Og inden for det
næste halve år, der mistede jeg mit arbejde, og jeg fik det egentlig dårligt og begyndte at være deprimeret, men et par måneder senere var der helsemæssigt inde i Falconer-centret, og jeg kender jo alle udstillerne, eller halvdelen af dem i hvert fald, og var normalt som fisk i vandet, når jeg var derinde. Og jeg kom derind, fordi at jeg også så, at der kom en prædikant, der hed Charles Endifon, som ville bede for folk, og vi er tilbage i 2003. Og der var så et møde, der var kun 200 billetter, men jeg havde fået sikret mig en billet. Jeg sad nede i sengen, og så han bragt lidt op til, eller Jesus helbred, når han bad 2 mennesker. Og så siger han, nu havde han ikke tid til mere, men man kunne gå ud foran, hvis det var. Men inden han ville gå, så dem, der ville tage imod Jesus, kunne trække deres hånd op. Og jeg rakte min hånd op og tog imod Jesus. Og jeg fik bare sådan en fred. Og resten af dagen derinde på udstillingen, jeg kendte jo mange, og du skal prøve det her, og den der er en fantastisk håndlæser, og hun der kan nogle ting, og du skal også lige prøve den her, de her olier, og sådan noget. Jeg var bare sådan, nej, jeg skal ikke, for jeg har fred. Jeg har det så godt, jeg skal ikke prøve noget. Og sådan havde jeg det, og da jeg kom hjem om natten, så kunne jeg ikke sove. Men jeg havde en fantastisk fred, så jeg lå bare hele natten og havde den fred. Men jeg vidste jo godt, at noget af det, der kan udfordre mig, det hvis jeg ikke får sovet. Så kan mine tanker køre afsted. Men jeg havde meget fred, og næste dag skulle jeg til en stor 70-års fødselsdag. Og det var ikke noget, jeg brød mig så meget om til de her store fester. Men jeg havde det rigtig godt den dag, og vi var mange mennesker, og vi fik danse, og vi fik hygge os, og alt muligt. Jeg tænkte, hold op, hvor længe kan jeg blive ved at køre på det her, jeg har ikke sovet. Og så tænkte jeg, da jeg kom hjem, så gik jeg i seng, og så sov jeg som en lille barn. Jeg følte mig virkelig tryg, og jeg havde det bare rigtig godt. Og så tænkte jeg, nej, det var da utroligt, det der. Men jeg vidste jo ikke, hvor jeg skulle gå hen med det. Så der gik nogle måneder, og så kom der Dalai Lama til København, og jeg var med på et kursus, som han holdt inde i faktisk også i Falconer-salen derinde. Og det var på 5 dage, og han talte sådan forskellige emner, men på et tidspunkt så siger han, jeg kan godt se, at I mange her, men jeg tror også, der er mange af jer, der er født ind i den tradition, som der er i Danmark, nemlig den kristne tradition. Og hvis I søger buddhisme, så skal I jo først finde ud af, hvad det er for nogle rødder, I har i det kristne. Og hvis I så stadigvæk vil søge buddhisme, så skal I rense af jer selv, hvorfor I vil det, og så søge tilbage til jeres rødder og undersøge, hvad det er, I kommer fra, og hvad det er, I det har. Og sådan, det skulle man gøre 6 gange, og hvis man så ville noget med buddhisme, så kunne man prøve at undersøge det. Så tænkte jeg, nå, ja. Men så behøver jeg jo ikke at høre mere, fordi så skal jeg jo søge noget kristen. Men jeg vidste jo ikke, hvor jeg skulle søge det. Og så da han havde været der, så havde jeg mødt en pige, som jeg tidligere havde haft et forhold til, og jeg tog til Holland og hos hende i en måneds tid, og havde det rigtig godt, men samtidig var det også udfordrende. Og hun var erhvervspsykolog, og meget mentalt funderet, og også inde i alt det der New Age, og med Blavatsky og Alice Bailey og nogle af de ting, vi læste der. Og hun sagde, at hun blev forstyrret af, at jeg var så tæt på hele tiden, så jeg måtte hellere tage hjem. Så jeg tog hjem, og så siger hun, inden du tager afsted, så undersøg det med noget. Og jeg var sådan, noget, hvad for noget? Og det gik jeg så funderet lidt på, men så kom der så et møde med Charles Endifon igen inde på Drejervej. Og jeg kunne ikke holde ud at være i store forsamlinger, og jeg vidste jo, der ville komme mange om aftenen, men jeg vidste også, at han havde noget undervisning om formiddagen. Så jeg gik ind, og så satte jeg mig på det yderste sæde. Og så begyndte lovsangen at spille, og så eksploderede det inde i mit hjerte af varme. Og det var fantastisk, og han kaldte op på et tidspunkt til at modtage Jesus. Jeg gik op og modtog Jesus.
sagde til mig, at du skal lave en vision for dit liv, fordi hvad drømmer du om? Hvad skal Gud gøre i dit liv, hvis du ikke har nogen drømme? Og jeg havde jo sat alting i stå, fordi det skulle man i hinduismen, der skulle man sætte karmas hjul i stå, ellers så kunne man ikke nå over et højere tilstand. Men her der sagde han, Gud vil gøre nogle ting i dit liv, men du skal ønske det. Og så gik jeg hjem og lavede en vision for mit liv, og næste dag gik jeg op og tog imod Jesus igen. Og så sagde han, at jeg skulle skrive de der ønsker ned og sætte dem på en tidslinje, og det forstod jeg, det sprog. Og så gik jeg hjem og satte det ind på en tidslinje, de ting, jeg gerne ville. Og han sagde, prøv at skrive, hvad du vil om inden for 10 år, inden for 8 år, inden for 5 år, inden for 2 år, inden for 1 år, inden for et halvt år, inden for en måned. Og hvad vil du i morgen? Det vidste jeg så ikke lige, hvad jeg ville i morgen, inden jeg ville gå til et nyt møde. Og det gjorde jeg så, og der kaldte han op til dem, der ville modtage Jesus. Og så gik jeg frem igen, og så siger han, jeg kan se, at der er flere af jer, der går frem igen. Og jeg har set flere gange heroppe, når I har taget imod Jesus, så er det ikke ligesom, når I køber en gammel folkevogn. I skal ikke sådan hele tiden skifte det ud. Det holder, når I først har taget imod det. Det var bare sådan, nå ja, hvad ved jeg? Jeg har jo aldrig været i sådan en sammenhæng før. Og, så der forstod jeg, at det med Jesus, det holdt. Så da jeg kom ned og sad dernede, så var der på et tidspunkt et par, som jeg havde snakket en del med, der havde skrevet min bog, Jesus elsker dig. Og eftersom jeg ikke havde det særlig godt, at jeg var deprimeret og havde mistet mit job, og sådan, jeg havde en kæreste, men vi boede i hver sit land, og så var jeg sådan lidt, det må han jo så ligesom vise, fordi det er ikke sådan, mit liv har været de sidste 10 år. Fordi hver gang jeg havde oplevet noget godt, så kom der noget mørke bagved. Og det har jeg jo så senere forstået, hvad det var, men det kommer jeg ikke på. Så han sagde, eller de sagde også til mig, at hvis du vil ud af det, du er i, så skal du komme til gudstjeneste hver søndag, og så skal kan du også deltage på et alfa-kursus. Og det vil sige, at vores alfa-kursus blev afløst af et beta-kursus og et udvidet beta-kursus. Så det første år i kirken, der var jeg i kirke både søndag og onsdag, og blev bedt for hver gang. Og senere kom ind i en gruppe, som bad for mig, hvor jeg lærte lovsang. Og det at bede fader hvor højt var også nyt for mig. Men allerede mens der var Indifon-møder, så om aftenen var jeg med til et møde, hvor der var rigtig mange mennesker, og gik frem til forbøn, og der var en, der bad for mig. Jeg gik i gulvet, og da jeg lå der på gulvet, der sagde de, Helligånden kommer ind i dig. Jeg var sådan lidt, hvem er Helligånden? Men jeg kan jo se, at han har ledt mig, og jeg kunne se, at han har ledt mig i lige siden dengang. Også til at tage så meget undervisning som muligt. Jeg har fået undervisning af Jørgen Christensen og Bruno Knudsen på et tidspunkt inden et sted på Frederiksberg. Og på det tidspunkt var jeg en gruppe på Drejervej, og der havde min gruppeleder, det var efter jeg havde været kristen i 2,5 år. Der havde gruppelederen sagt, Gud han har sagt til dig, at du skal starte en sættegruppe for mænd. Og sådan lidt. Ham der, han har været kristen i 15 år. Ham der i 18 år. Ham der i 8 år. Ham der i 7 år. Jeg har været i 2,5 år. Tror du, Gud taler rigtigt? Så har du hørt rigtigt. Men så var jeg til ugen efter til arrangement lige før jul. Og med Bruno Knudsen, og så siger han, har jeg nogensinde profeteret over dig? Så siger han, nej, det har du ikke. Men må jeg gøre det? Så siger jeg, ja, det må du godt. Og så siger han, ja, men jeg ved ikke, han sagde flere ting, men blandt andet så siger han, jeg ved ikke, hvad det er, du blev udfordret med, men du blev udfordret med noget for nyligt, og det er selvfølgelig op til dig selv, men jeg kan opleve, at der er en stor velsignelse i det. Og det var bare sådan, hold op. Og så gik jeg hjem, og mens jeg stadigvæk var fyldt af Helligånd for det, så kiggede jeg i den mission, jeg havde skrevet. Og den mission, jeg havde skrevet, den svarede overens med det,
bare med mine ord, med de målsætninger, vi havde for cellegrupper på Drejevej. Og det havde jeg skrevet den første dag efter, jeg havde mødt Gud derinde. Og så tænkte jeg, så er det jo nok, fordi Gud vil have mig til det. Og så begyndte jeg at starte en cellegruppe. Men jeg var stadigvæk meget udfordret med ting i mit sind. Og der står jo i Romerne 12:2, jeres liv skal ikke styres af verdens tankegang, da i stedet for Guds ånd forvandle jeres tanker og vaner, så I kan glæde ham ved at leve efter hans vilje, og som gode og modne kristne. Og i 1. Thessaloniker 4:3, der står, Gud ønsker, at I skal indvie jeres liv til ham. Eller en anden oversættelse siger det, for det er Guds vilje, at I skal helliges. Og det har ligesom været, jeg vidste godt, at fordi jeg havde været i New Age, jeg havde smidt alle mine bøger ud, da jeg var kommet til tro. Og der var bøger for flere tusind kroner, 10.000 kroner eller mere. Og jeg havde fjernet peduler, jeg havde fjernet hellige aske, jeg havde fjernet billeder. Jeg havde ryddet rigtig mange ting ud. Jeg havde taget gudefigurer ud af min lejlighed. Ligesom der står om i Apostlenes Gerninger 19, at de tog det og smed det på bålet. Men det plagede mig stadigvæk, specielt om natten, var jeg udfordret. Så på et tidspunkt hører jeg nogen tale om Åndens Klinik i Hillerød, John og Bibi, og om, at de kunne have glæde af det. Og hende, der blev talt med, hun tog det ikke rigtig ind, men jeg sad bare og lyttede ved siden af, og jeg spurgte hende, der havde fortalt om det. Så siger hun, jeg tror, jeg har brug for det. Så siger hun, så vil jeg bede for dig, fordi jeg fortalte hende om, hvad jeg havde været involveret i. Og så siger hun, jeg vil bede for dig, og så vil jeg følges med dig derop, fordi det kan godt gøre rigtig meget modstand i dig, og skal lægge det fra dig. Og så snakkede jeg med John og Bibi, som sagde, at jeg skulle skrive en liste over, hvad jeg havde været involveret i. Og i dag kan jeg ikke huske det hele, og tak og lov for, at det blev smidt over i glemsens sø. Men der var rigtig meget, jeg måtte skrive, 6 sider faktisk. Og kom op til John og Bibi, og vi bad om det, og John med sin meget stor autoritet, og Bibi med sin intuition og indføling på, hvad hun oplevede, at jeg måske havde taget imod, og indtaget og fået af forskellige guruer og sådan. Og jeg frasagde mig det, og de bad over mig, og jeg fik det faktisk ret meget bedre. Men efterfølgende var der også andre, der bad for mig, og jeg fandt ud af, at nogle gange måtte jeg ringe til John og Bibi og bede dem om at bede for mig igen. Og de sagde til mig, eller jeg var oppe hos dem 3 gange, og inden vi var det hele igennem. Og så sagde de, nu skal du skal også selv stå fast i det gæld. Du skal kalde på Jesu navn, du skal kalde på at være dækket af hans blod. Og jeg havde jo lært omkring Guds rustning, som der står om i Efeserne 6:18, at vi skal iklæde os Guds fulde rustning, sandhed som bælte om livet, retfærdighed som bunje, sko med villighed til at gå med troens evangelium. Vi skal løfte åndens sværd, som er Guds ord, vi skal løfte troens skjold og slukke de ondes brændende pile, og vi skal tage frelsens hjem på. Og faktisk først her for nylig er det kommet, som der var en, der udlagde det for mig, at det er ikke noget, Gud giver os. Gud giver os ikke den fulde rustning. Vi skal selv bede om det, vi skal selv iklæde os den. Der er mange ting, Gud giver os, og Jesus store nåde og store trofasthed bringer os igennem de her ting. Men den fulde rustning, den skal vi selv iklæde os. Og det tror jeg er rigtig vigtigt, også for os kristne, også selvom man har gået med Gud i mange år, at man husker at iklæde sig den, fordi vi er udfordret, og det mørke, det prøver at placere tanker i vores sind.
Men jeg lærte det at bede om Jesu blod og dække mig med det, specielt om natten. Jeg fandt ud af, at jeg havde et meget levende drømmeliv, og måtte også bede om, at der blev lukket til min underbevidsthed. Men også, at jeg fandt ud af, at i drømmen var jeg ikke bare passiv. Jeg kunne faktisk kalde på Jesus i drømmen også. Og han ville løse mig ud i de situationer, hvor det var svært. Så Jesus er med os både, når vi er vågne og når vi sover. Men fordi jeg også har været i det med teosofi og sådan noget, så har jeg både set noget af det lyse og det mørke i verden. Og noget af det, der har været vigtigt, det er det at bekende og omvende. Det har ligesom været en vandring med det. Men Gud har også været ufattelig trofast over for mig. Jeg har, altså med det, jeg har været involveret i af afgudstyrkelse, så kunne han med fuld rettighed have slået mig ihjel. Fordi det siger han i sit ord, at sådan er det. Men han har været trofast, og som min præst, en af mine præster inde på Drejevej sagde, det kunne have gået der så meget værre. Men det er et mirakel, hvad Gud har gjort. Og alt ære til Jesus for det. Og jeg tror også på, at Gud han prøver at genoprette os gennem Jesus i det liv, som djævlen prøver at stjæle fra os. Og jeg tror også, der er nogen, der sidder her med nogle erfaringer, hvor Gud prøver at gå ind og ramme jer, eller ramme jeres familie. Og jeg vil bare sige, bliv ved at stå i brudstykke for dem, og bøn forandrer rigtig mange ting. Jeg ved, der var en pige, der havde bedt for mig, mens jeg gik på seminaret, og hende ringede jeg til. Jeg var med hende til hendes bryllup, og jeg synes, det var underligt, at jeg blev inviteret hjem til hende. Fordi hun havde jo en kæreste, men det viste sig jo, at hun ønskede at bede for mig. Vi talte om Gud og sådan noget, men jeg havde jo et helt andet gudsbillede end hende. Men 2 år efter hun blev kristen, så skrev jeg et brev til hende og sagde, jeg ved, du har bedt for mig. Du skal vide, at jeg er blevet kristen. Og så ringede hun til mig og græd i telefonen over, at for hende havde det været et bønnesvar. Og jeg tror på, at når vi beder for vores familie og for vores kære, at det kan godt være, at de går mange ting igennem, men vi vil få et bønnesvar. For Gud hører den retfærdige bøn. Så når jeg siger det med afgudstyrkelse, så tror jeg, at hvis man læser i det gamle testamente, så den vandring, som Gud laver med sit folk Israel, det er jo både kærlighed, og så er det vrede. Og det han agerer meget imod, det er afgudstyrkelse. Og han siger for eksempel i 5. Mosebog 18:10, hos dig må der ikke findes nogen, som lader sin søn eller datter gå gennem ilden. Ingen, der driver spådomskunst. Ingen, som tager varsler. Ingen, som bruger magi eller udtager besværgelser. Spørger dødemaner eller sandsigersker om råd, eller søger orakel hos de døde. Herren afskyer enhver, der gør den slags. Og nu har jeg også været involveret i buddhisme og i hinduisme, og når mange, der kommer og spørger mig om forskellige områder, og siger, kan jeg godt gøre det nu, når jeg er blevet kristen, eller er der ikke også noget visdom i det? Og det bliver det jo præsenteret som, men Jesus siger, jeg er vejen, sandheden og livet. Han siger ikke, jeg er en vej. Og derfor holder jeg fast i, at man skal holde fast i Jesus Kristus. Han har podet os ind på det sande vintræ, og vi får saftene fra ham. Og alt ære til ham for det. Og hvis man ligesom agerer ind i nogle andre ting, så må man undersøge, hvad er roden til det, fordi nogle gange lyder det jo meget plausibelt. Det lyder okay, fordi vi sætter det bare ind i danske termer, men hvis roden er for hinduisme, så er roden usund, og derfor bliver det usundt. Så jeg er en af dem, der har sagt fra over for yoga og for den der dyrkelse af jorden, som var i Gaia-bevægelsen, og
at sætte jorden som centrum. Himlen er vores centrum. Det er Gud, der er vores centrum. Det er derfra, vi lever på jorden, men vi skal leve med bevidstheden af Gud. Så, og det er ikke mennesket, der skal være centrum. Det er ikke vores sjæl. Det er ikke vores tanker og følelser. Det er ikke vores mindfulness. Vores sind kan mange ting, og selvfølgelig skal vi fokusere på det gode. Det taler Jesus om. Og det hjælper i vores krop, følger blandt andet vores sind. Så når vi tænker gode tanker, når vi fokuserer på Gud, så sker der også noget nede i vores krop. Men der er mange andre religioner, der har mange guder. Og for eksempel den egyptiske religion, som Moses også gjorde op med, de havde faktisk en grund til, at der var de 10 plager, der var. Nu har jeg ikke taget dem alle sammen og skrevet dem ned. Men det var faktisk, fordi de havde en gud for hver enkelt af de plager. Men Moses og hans Gud viste sig, vores Gud, Abraham, Isak og Jakobs Gud, viste, at han var større end egypternes guder på alle de områder, som de havde guder for. Og derfor blev Farao blev besejret. Og det er det, som vi skal passe på en gang imellem, at det, som nogle gange, når jeg var i teosofi, når jeg læste alt det med Blavatsky og Alice Bailey og sådan, der grundlagde begrebet New Age, det kommer fra Lucifer. Lucifer faldt ned af himlen. Han prøvede at gøre sig lig med Gud, men faldt ned og kom ned på jorden sammen med en hel masse af hans engle. Og det gjorde han, fordi han prøvede at gøre sig lig Gud. Og han gjorde oprør mod det. Og Lucifer var faktisk en lysets engel. Han kunne lave meget lys. Og nogle gange er der ting, der ser gode ud, men det er inspireret af Lucifer. Bag det er der mørke, og det var det, jeg oplevede, da jeg var i New Age. At det så godt ud. Det virkede dejligt lige, da det stod på, men bagefter fik jeg angst, bagefter kom der mørke. Det gør ikke, at jeg ikke har oplevet angst, efter jeg har mødt Jesus. Jeg har haft perioder, hvor jeg har blevet ramt af angst, men jeg har haft fred, for jeg har vidst, at Gud var med mig. Jeg har vidst, når jeg først, måske har det været nødvendigt, der var nogen, der bad for mig, for at jeg kunne slippe det, og hjælpe mig med at få mine tanker på rette vis. Og takket være nogle gode venner, blandt andet nogle af dem, der sidder hernede, har jeg kommet igennem og kan stå her i dag. Og takket være, at jeg også har fået forbøn for nogle af jer, her for nogle af de her møder. Og der står i 1. Peter 5:8, vær overvågne og på vagt. Jeres modstander, djævlen, går omkring som en brølende løve og leder efter nogen at sluge. Stå ham imod, faste i troen. I ved jo, at de samme lidelser rammer jeres brødre i verden. Og når I må lide en kort tid, så vil alt nådes Gud, som har kaldet jer til den evige herlighed ved Jesus Kristus selv, udruste, støtte, styrke og grundfæste jer. Og igen, som jeg sagde, bekendelse og omvendelse. Nogle gange er der ting i vores liv, at vi er nødt til at bekende og omvende os for. Jeg har arbejdet med mønsterbrydning og blev introduceret til de 12 trin inde på Drejervej. Jeg var holdt op med at drikke, men det var fra AA-principperne, det kom. Jeg holdt op med at drikke, da jeg begyndte at meditere og fandt ud af, hvad det gjorde med min krop. Men der var mønstre, der var manglende selvværd, der var skam, der var skyld, der var det ikke at kunne sætte personlige grænser. Og Gud har forvandlet det hver gang. Og når jeg taler om det, folk de siger, hvorfor taler du om det sådan her? Hvad tænker andre ikke om dig? Jamen Gud har fjernet min skam. Jeg taler ikke om det for at fortælle om mig selv. Fordi det, der betyder noget, det er, hvad Jesus Kristus har gjort. Og alt ære til ham for det. Men jeg har kørt mønsterbrydningskurser i 12 gange nu, og set, hvordan at Gud genopretter mennesker ud fra nogle principper på Drejervej, inspireret af Lars Due, som har ført 12-trinsprogrammet tilbage med de skriftsteder med den
med de bønner, som der var oprindeligt. Blandt andet sindsrobønnen. Gud giv mig sindsro til at acceptere det, jeg ikke kan ændre. Mod til at ændre det, jeg kan. Og visdom til at kende forskellen. Og der var ting i mit liv, som jeg havde svært ved at acceptere. Og Lars han sagde til mig igen, Kjeld, du er nødt til at være i accept. Du er nødt til at være i accept. Jeg var sådan lidt, Gud, jeg accepterer det. Jeg kunne sige det mentalt. Gud, jeg accepterer det, men du ved godt, hvad jeg ønsker. Og Gud har været trofast med det. Ja, det var godt gøre. Så, og Gud har været så trofast. Alt, hvad jeg skrev ned dengang, da jeg kom til tro, inden for de 10 år, der gik, fik jeg mulighed for at få opfyldt alle de ting, jeg havde skrevet. Blandt andet havde jeg i min barnende tro skrevet, men jeg vil også godt have en Ferrari. På et tidspunkt så sagde han, så købte jeg en Ferrari, du kan lease den. Så var jeg sådan, okay. Men jeg har ikke råd til at betale driftsudgifterne på den. Men så fik jeg i stedet for et gavekort af en veninde til at køre 20 minutter i en Ferrari. Og så fik jeg opfyldt drømmen om at køre en rød Ferrari med åbent tag. Og så var der andre ting, som han først gav mig sent, hvor jeg sagde, okay Gud, jeg ved, du opfylder et ønske, jeg har givet dig. Men jeg kan godt se, at det ikke er det, jeg skulle ønske. Og så er der ønsket mig nogle andre ting og tale med om det. Og på et tidspunkt boede jeg i Maja og skulle skifte job. Og jeg var sådan lidt, hvad skal jeg gå i gang med, Gud? Fordi jeg arbejdede på en efterskole, og det fandt jeg ud af, at det havde jeg ikke rytmen til at kunne arbejde der. Så jeg tænkte, det var det, du kaldte mig til Maja for. Men hvad så? Og så på et tidspunkt var der noget andet, jeg ønskede, og så siger jeg, som jeg gik og tumlede med. Og så på et tidspunkt siger Gud, jamen har du bedt mig om det? Så bedte jeg ham om det, og 2 dage efter, så fik jeg det. Og jeg tror, at Gud han har ønsket at lære mig noget om at bede. Og i dag, der laver jeg noget bøn på nettet, der hedder Forbøn for Danmark og enkeltpersoner. Vi startede under coronakrisen. Faktisk 2 dage efter coronakrisen indtrådte, så fandt jeg 3 andre at bede sammen med på nettet. I starten bad vi hver dag. Nu beder vi så kun fredag morgen og lørdag morgen. Fordi jeg skal også kunne passe det med mit arbejde. Så det blev jeg inspireret til, og det... Du bliver det afløst af nogle af de andre engang imellem? Ja. Så er der en, der beder om fredagen, jeg beder om lørdagen, og vi skiftes lidt. Vi er så 3, der gør det nu. Jeg har været med til at arrangere 2 konferencer med noget, der hedder Local Houses of Prayer her i Danmark. Inspireret af et retrætested, der hedder Felderbrennan i Wales. Og vi har haft direktøren derovre fra en læser i Danmark. Her sidst i oktober måned, eller først i oktober måned, og været med til, at vi er nogle stykker, der mødes og ligesom beder ud for de principper, de gør der, med at velsigne vores land, beder en bøn om at velsigne vores by, beder en bøn for 5 personer, og så når vi er sammen, så lægger vi de personer, vi hver især har ind på bordet, og så velsigner vi dem sammen. Og vi ser store ting ske blandt de mennesker, vi har valgt, og alle er velkommen til at være med. Er det inde på Facebook? Nej, vi mødes fysisk op i Roskilde. Men der er en gruppe på Facebook, som er startet nede i Karlslund Strandkirke, som mødes i det fællesskab. Jeg kan give dig en mailadresse senere. Det er inspireret af den bog, der hedder Strømme af noget, skrevet af Roy Goodwin. Den er oversat til dansk. Birgitte Steffensen fra Karlslund Strandkirke har oversat den til dansk. Så det er også noget af det, Gud han har ledt mig videre til. Han har også ledt mig til Israel, og jeg har haft nogle fantastiske oplevelser dernede. Og en gang, hvor jeg var med Moses dernede, vi skulle velsigne folk, så spurgte jeg en soldat, der stod og ventede på gaden, om jeg måtte velsigne ham. Så siger han, du mener Moses Hansen, ikke? Ja.
Så siger han, vil du velsigne mig? Så hæver han op i sin lomme, så hæver han et testamente op, som han havde fået. Så sagde han, jeg fik det her for et år siden. Ej, du må godt velsigne mig og sådan noget. Han blev så begejstret, at han havde hoppet op i mine arme. Og så hold da op. Og folk begyndte at stemme sammen, fordi så kom hans fætter, der skulle hente ham, og så kom ud af bilen og sagde, hvad sker der? Og sådan noget. Og så sad der nogen på en café, og så kom de ud. Og der var knivintifada i Jerusalem, hvor der var rigtig mange, der blev stukket ned, og der var en del udlændinge, der forlod Israel på det tidspunkt. Og så kom de ud, og så siger de, hvad laver I? Jamen, vi er her for at velsigne jer. Ved I ikke, hvad der sker? Jo, det er derfor, vi kommer. Men ved I ikke, hvad der sker? Jo, der er de der knivstikkerier, det er derfor, vi kommer for at trøste jer og opmuntre jer. Så er de sådan lidt. Så begyndte de at græde, og sådan, hvad er I for nogle mennesker, der gør det, siger de så. Jamen, vi er kristne, og vi tror, at Jesus Hamashiach vil komme tilbage her, og vi vil velsigne jer og støtte jer i det her. De blev simpelthen så rørt af det. Og var sådan, det kunne jeg ikke have orkestreret selv. Jeg stod der bare, og Helligånden gjorde et kæmpe værk. Så i dag der er jeg også med i en organisation, der hedder Dansk Jødisk Venskab, og er kommet med i bestyrelsen der. Og jeg har taget nogle blade med, der fortæller lidt om de 4 områder, vi arbejder med i Israel, hvor vi ud fra Esajas 40:3, trøsten folk trøste, støtter blandt andet børnehjemmet i Israel, og støtter folk, der vender tilbage, specielt fra Etiopien, etiopiske jøder og på andre måder. Fordi at, som vi alle sammen måske ved, at før Jesus kommer tilbage, så vil han genoprette Israel. Og så vil der ske rigtig mange ting, som måske ikke er så heldige, men vi skal arbejde på at støtte det land og velsigne det. Og dem, der velsigner Israel, de vil selv blive velsignet. Og Gud havde åbenbart det for mig. Og den første gang, jeg landede i Tel Avivs lufthavn, der må jeg indrømme, der græd jeg, fordi jeg følte, nu er jeg hjemme. Og jeg har fået mange sjove kontakter på kryds og tværs. Det er ligesom om, der nærmest ikke er noget slør mellem himmel og jord, når man er i Israel. Og det er der jo egentlig heller ikke her, fordi Jesus har fjernet sløret, men vores tanker er stadigvæk sådan, at vi ikke kan erkende, vi erkender stykkevis og må opleve, at vi stadigvæk skal lade vores selv forvandle. Så ja, jeg tror, det er det, der ligesom kom med i dag. Jeg vil være åben for, om der er nogle spørgsmål. Frank? Har du hørt det der med, det er noget, der hedder Shelano, nede i Israel? Shelano TV, det går på internettet. Ja. Der var alle de ortodokse jøder, de var imod det til at starte med. Ja. Hvad du kan forklare? TV på hebraisk, ja. De fortæller det kristne budskab, og de får det direkte ind i deres hjem. Ja. Jeg hørte om det, I fortalte mig. Der er nogen, der fortalte mig det inden. Der er en amerikaner, der hedder Ron Kelser. Ja. Han er flyttet til Israel. Ja. Og han står for det der. Mm. Ja. Lige inden vi går over til forbønnen, så vil jeg hellere slukke den her, for jeg plejer at tage forbøn med på video.